står jeg hjemme igen. Har været brusen. Det som der er hjemme, for jeg kunne ikke finde det der. Der var ikke mere billigt med stormix, så jeg lavede en pose slik. Så det var lige 42 kroner. Så har jeg været Lidl og hængt 5 kroner. Så det blev cirka sådan 100 kroner. Jeg var sådan set, der er gået sent. Det er sådan en mørk og grå, lidt smart det på hver en dag. Så, men man bliver nødt til at vende sig til, at det er sådan her. De næste mange uger og måneder. Så er der mørkt og overskud. Yes. Så jeg har bongerne her, men det blev sådan cirka 100 kroner. Så med de der cola koster kun 6 kroner stykket. Så panten er halvdelen, skal lige have skoene ind. Og sokker så. Bukser. Så jeg tager lige nogle minutter, fordi der er masse ting der skal, når jeg kommer ind ad døren. Så jeg bliver ældre og ældre, så jeg bliver langsommere og langsommere. Så der vil kun være 1000 kroner tilbage af min lille opsparing, så det var ikke meget. Så det ved jeg ikke, så enten skal jeg stoppe med at bruge penge nu, eller så skal jeg til at bruge penge på min kassekredit. Så der er altså lang tid til min YouTube-penge kommer 25. Så jeg synes ikke, det er rart, man ikke kan gå ned og handle bare 100 kroner, bare en gang om ugen eller to. Så i hvert fald kan jeg ikke bruge flere penge i den weekend her. Det er så, hvad jeg har brugt noget. Der er så også cola til mandag og tirsdag eller sådan noget. Jeg tager lige en minutter, fordi der er en masse ting, jeg skal, når jeg kommer ind ad døren. Jeg skal også have mit bukser af, og skal vaske hænder, og jeg er slet ikke færdig nu. Så skal den der åndssmat taske på plads. Så vil jeg lave mig en skål slik. Så plads på de åndssmat bukser ind her. Nå, der tipper vi snart på 10 minutter, så det passer meget godt. Yes, jeg er ikke færdig nu, men lad os stoppe videoen og starte ny. Fordi jeg skal både vaske hænder og alt muligt.